YouTube. Ja. Velkommen tilbage til Amnesia. Nu skal vi... Men... Nu har jeg fået en ny cover, hvor mit lår bliver varmt. Den hedder Black Death. Nej, Black Death. Nugget blubber. Det er også godt mit død. Død Black. Ui, den er sejt, hva'? Nå, Det kan vi ikke engang komme. Det kan ikke gå ud. Det kan ikke engang komme ud. Fed start. Det går fedt, det spiller. Fed start. Spiller ud op, det kan ikke gå ud. Ja, fed start. Der er lige lovligt mørkt. Come on, Edward. You can do this. There's nothing to be afraid of. Eller ikke? Snakker vi med os selv? Ja. Jeg tror faktisk, det gør. Nøgle! Nøgle! Jeg vil have en lanterne først. Der var en lanterne. Tag nøglen. Nu kan vi gå rundt og tjekke. Nej. Lad os lige gå ovenpå hurtigt først. Ui, der er papir. Do you find this means I probably didn't make it? I had to go back inside to get my brother. You can split up in here in the if you are Turn back just now. turn back now. Det kan vi ikke, den er låst. To the box. To the bounce. To the box. To the bounce. Så dumt. Nej. Ikke bare. Så er der red. Låst. Jeg har på fornemmelse af, at den snart springer over vores ansigt. Så har vi bare en hammer. Det er klart. Det er godt nok. Det var vores hammer, det der. Så var jeg rundt i det. Så er den op. Så er det jo. Så er den op. Nej. Olie til the box. Oil. To the bounce. This guy still holds the evil and one campaign from its past. If you enter into it, there is no going back up and more. Yeah, welcome to the world. Åben skab, åben skab. Vi er bange mere. Second. Second floor. Hello? Is anyone in here? Vi snakker med os selv igen. Jeg har på fornemmelse for et eller andet job derhjemme. Har det ikke også? Så lukker han selvfølgelig døren. Vi går igen ind i det der rum, gør vi? Hvad? Nej, det er det der noget, der spiller med. Jeg tror, vi tænker lige alt det gysige rum. Den nøgle altså. Ja, inde i det gysige rum. Ja, ja. Bada. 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 Jeg tror, det der er lidt af det. Hvorfor? Det er frit land. Det er klart. Au. Det gør du bare en selv. Jeg kan ikke lige håndtage. Hvad Men jeg troede, det var stolen. Ring mig, det var ret sket der. Ej, der er låst. Kan jeg vide, hvorfor? Jeg vil gerne væk nu. Third floor. Vi kan ikke engang komme derop. Har vi prøvet? Kom med YouTube, ej. Vi skal ud i den lange mørke gang igen. Så tror jeg kan. Nej, så er det sådan, Eller jeg er kraftet. ja, der er ikke bare lys igen. Kraftet med snart for hver olie.
også finde noget mere urin. Finder vi det? Nej. Granny! Hvad fanden? Ribben er der også. Kig til ham op. Jeg kan se ingen. Granny, vi redder dig. Undskyld, undskyld. Mor, så bliver bare endnu mere. Granny. Kig til ham op. Der er en tegning af noget med. Som man får i hovedet hele tiden. Ej, lad os YouTube, det gør. Hvis jeg har lyst til at læse det, måske koster man lige pause. Læs den ikke. Og der ligger Pony. Vi tager mig. Ja. Ja. Så har vi Pony. Jeg kan slå. Han er en grøn, kan jeg se? Kig på den der. Nå. Det giver Pony her. Er du fri? Pony, er du fri? Ej, okay, jeg havde Hvor ikke er det set sjovt nu? Havde du ikke set noget før? Så hovedet af. Der er det. Nå, jo, vi skal rundt så. Lukkes det. Der var det der. Lukkes det. Vi skal jo ind i noget rum nu, Vester. Fuck, der er utrolig mørkt her. Det er en puffer. Se de dans. Det er puffer. Vester, vi hader puffer. Ja, nøgle. Og brød. Muggenbrød. Der er noget. Sprut. Ja. Sprutitus. Sprut. Hvad er det billigt? Det tager ikke sjovt med. Nøgle. Sådan, der skal jeg også se. Granny! Fuck, kniven kan være vores ven. Hallo? Jeg er Granny. Chopper. Jeg kan ikke engang vide. Nej, det er til... Det vil jeg godt lide, jeg tror det er sikkert. Så skal vi jo ind i rummet gennem den der... Hvad var det der? Bogehjul. Ej! Den var nok lidt. Den overhørte en grad, var det det? Der er ingen anden, der kan. De får garanteret en mand i hovedet. Det er nemlig de lige ved at spille. Øjmænd. Okay, det der kan jeg spille. Granny? Granny? Shit! Det kan komme igennem de der døre. Der er masser af døde mænd. Nej. Læg. Læg, ja. Altså, jeg kommer lægger. Granny! Kig til dem. Det er ret. Det er da sjovt, man kan tegne med. Nej, aldrig kunne gennem Den vej skal vi ikke. Nej! Den vej skal vi ikke. Kig nu. Se. Nej. Vil den af vej. Luk røven til homoføse seksuelle må ikke kende sig. Giv den til ud. Fuck dig. Det er bare sådan et bord, der bare står midt i en. Sid på. Ja, så meget. Skal bare gøre det, så. Jamen, nu skal vi lige læse selv. Bare nøgle. 2 sædler. La. They're watching you. Skub hovedet af dem alle sammen. Nå, men farvel YouTube. Vi pauser lige der. Ses i næste episode. Håber I kunne lide den. Husk at subscribe og like. Hvis I kunne like videoen. Vi ses i næste episode af Omniscia. Episode 2 af